Bare flæk et eller andet sted. Hvad vil du gøre? Han skal også sige fedt. Under dig, Thomas. Under dig. Det er fandme, det er fordi vi kiggede dig før, er det ikke? Ja, Det er din måde at sige undskyld, hvor. Min mor siger, jeg elsker dig. Ja, min mor. Ja, okay. Drop bomben. To me. Fuck, så taber han ned ad trappen, så skal jeg gå. Jeg siger ikke, at jeg lige one-shot tog i vinduet, men altså. Boost mig lige vinduet. Der er en i connector. Okay. Det ved jeg ikke, jeg one-shot to. Wow. Han er... Han er også ned. Okay. En jungle. Det er jungle. Jeg går altså bench, for det kan jeg godt nok ikke klare. Kom fra kitchen nu, tror jeg. Ja, en bag faktisk. Ja. Og så kommer der ikke kort, tror jeg. Nice. Hold da kæft. Apartment. Der er en, der... Det var som at have min digger skudt. Du har kun fået 5 kills. Ace med eagle.